Mellem 16-20% af de unge på videregående uddannelser føler sig nervøse eller presset. Det vil sige, cirka en femtedel af de unge på videregående uddannelser føler sig presset af et uddannelsessystem, vi har bygget op omkring det. Det påvirker unge, og flere af dem ender ud i voldsomme resultater, der enten munder ud i psykiske problemer, selvmordstanker eller en farmaceutisk recept. Vi har sendt vores reporter fra Hurtigtjekke ud på gymnasiet, Aalborg Katedralskole, for at interviewe nogle af de unge mennesker omkring stress og dagligdagen. Vi er taget ud på Aalborg Katedralskole, hvor vi har fundet Niklas. Nå Niklas, jeg har nogle spørgsmål i dag. Hvor tit føler du dig stresset på grund af skolen? Ikke så tit. Det var, hvis vi har mange afleveringer for og sådan noget, så kan jeg godt føle lidt stresset. Men den stress, du så får, hvordan påvirker den dig? Jamen, hvis jeg har sådan ting, som jeg gerne vil gøre i min fritid, så bliver jeg måske nødt til at sætte nogle ting til side. Ja. Tror du, der er et problem, der kan blive ændret på, altså i fremtiden, med hensyn til det med stressen og skolen? Jamen, jeg ser det ikke rigtigt som sådan et problem. Altså, det er jo de ting, man skal gøre for at klare en uddannelse. Så jeg tror ikke, det bliver ændret. Hurtigtjekke ud. Diamonds all on my ring, nigga. Gold watches, gold chain, nigga. Vi har i dag fanget Sara, som går i 2G på Aalborg Katedralskole. Sara, jeg har nogle spørgsmål til dig derfra. Ja. Hvordan føler du selv, det går inde på en skoledag? Det går vel egentlig fint nok, men jeg synes selvfølgelig, det er lidt svært. Vi har rigtig mange lektier for, og der er selvfølgelig rigtig meget pres, både fra lærere og derhjemmefra, så nogle gange så synes jeg, det er lidt svært at få det hele til at fungere sammen. Ja. Altså, hvilke konsekvenser får den her stress? Det får selvfølgelig, at jeg får ikke gjort, som med lektier for eksempel, at hvis vi har rigtig mange lektier for, så bliver der ikke gjort lige så meget ud af alle lektierne, og de bliver lavet dårlige, og afleveringerne bliver dårlige, og hvis jeg føler, at jeg har for meget hængende over hovedet, og så stresser jeg igennem nogle afleveringer, fordi jeg allerede er i mit hoved videre til den næste aflevering. Ja. Hvordan tror du så generelt situationen den er med unge og stress? Altså, har du nogle idéer om, hvordan det kan forbedres? Altså, jeg tror generelt, at der er mange unge, som står i min situation, og fordi at vi unge har rigtig meget at se til i dag, både med skole og lektier, og langt de fleste også en masse fritidsaktiviteter, eller laver andet i sin fritid. Man kunne måske for at nedsætte deres stress, så kunne lærerne måske være bedre til at arbejde sammen og koordinere mere med afleveringerne, så i stedet for, at der er nogle uger med 4-5 afleveringer, at man så spreder det ud, så det bliver mere jævnt over det hele. Hurtigtjekke ud. Yes, I can see you. 'Cause every girl here wanna be you. Hej. Jeg har så fanget Sara fra 1. K. Sara, vi skal stille dig nogle spørgsmål i dag. Okay. Kan du ikke være nervøs? Okay, Sara. Hvilke ting er det, du føler, der skaber et pres om dig? Sådan noget for eksempel som skole og sådan beslutninger og sådan, ja, sådan noget som sådan skønhedsidealer. Skønhedsidealer? Ja. Det er jo et meget generelt pres, vi ser i samfundet i dag. Men så hvor meget tid har du sådan generelt efter skole, og hvor meget overskud viser du? Ikke særlig meget. Sådan rigtigt. Nej. Det er også en meget generel tendens blandt unge i dag. Meget ærgerlige ting. Det sidste spørgsmål, vi har til dig i dag, det er i forhold til f.eks. Kina, hvor eleverne bruger halvdelen af døgnet på skole og får kun få timer søvn. I sammenhæng med det, hvad tænker du så om den nylige problematik med stress i det danske uddannelsessystem? Altså, jeg tænker, at det sådan opstår, fordi at vi sådan
har sådan, at vi føler, at vi har sådan krav på flere ting, fordi vi sådan er vant til det. Og så er det sådan et luksusproblem. Ja. Tak for i dag. Yeah!